Vi har om vandkonflikten ved Jordanfloden. Jordanfloden ligger i Mellemøsten, omgrænset af landene Syrien, Libanon, Jordan og Israel. En vandkonflikt er en konflikt omkring vand, ofte fordi der er for lidt af den. Det er relevant at beskæftige sig med Jordanfloden, fordi kontrollen over vandet er et godt eksempel på en vandkonflikt. Jordanfloden ligger i det konfliktfyldte Mellemøsten, hvor Israel er i konflikt med nabolandene, blandt andet om retten til vand. Israel har besat Golanhøjderne i det sydvestlige Syrien med det argument, at deres høje beliggenhed har en vigtig militærstrategisk betydning. Det kan dog betvivles, da Jordanfloden har sit udspring netop her. 5% af verdens befolkning lever i disse områder, men der er kun adgang til 1% af verdens tilgængelige ferskvandsressourcer. Der er altså alt for lidt vand i forhold til mennesker. Det forventes, at der i 2025 vil være en så stor mangel på vand, at 9 ud af 10 vil mangle det. Man mener, at konflikten omkring vandet er en af de største hindringer for fred mellem Israel og Palæstina, da Israel har kontrollen over vandet. Jordanfloden er speciel, fordi den ender i det Døde Hav, som er en sø og derfor afløbsløs. Det Døde Hav ligger 400 meter under havets overflade og er derfor det lavest liggende sted på jorden. I og med at den er afløbsløs, opkoncentreres salte i søen, som føres med Jordanfloden oppe fra bjergene, når vandet fordamper. Vandet har en saltholdighed på overfladen på ca. 250 promille, sammenligning af saltholdigheden i Nordsøen på 35 promille. Jordanfloden har sit udspring på vestsiden af Hermonbjerget, som ligger i bjergkæden Antil-Libanon i det sydlige Libanon. Floden har sit udspring på vestsiden, fordi det her alt stigningsregnen falder. Den overskydende nedbør, som ikke opmagasineres i jorden eller fordamper, samles i et vandløbssystem. Vandløbssystemet består af et netværk med bifloderne Dan, Hispani og Banias. De løber alle sammen mod syd mod den næsten tørlagte Hulasø, ca. 75 km fra udspringet. I den øvre del af flodsystemet er hældningen så stor, at der bliver eroderet en masse materialer, fordi strømstyrken er så høj. Disse materialer bliver taget fra bjergene ned mod søen. Når floden munder ud i søens stillestående vand, mister den sin transportevne, og materialet sedimenteres. Derved bliver søen mere sumpet, og det er der en naturlig grund til, at Hulasø er næsten tørlagt. Den unaturlige grund er, at israelerne i 1950'erne opdagede, at sumpen havde et meget højt næringsindhold, som følge af alle de næringsstoffer, der var blevet transporteret op fra bjergene, så de iværksatte et stort dræningsprojekt for at lave en stor del af den om til landbrugsjord. Når hastigheden bliver mindre, så begynder vandløbet at bugte sig, hvilket også kaldes sig merendere. Dermed skabes der en floddal, efterhånden som floden skrider fra, som også ses på billedet her. I de sidste få kilometer af flodens nedre løb ved det Døde Hav sænkes farten yderligere, hvorved der dannes en flodslette, som man kan se her. Jordandalen er en del af et stort pladetektonisk fænomen. Den ligger i den østafrikanske gravsænkning, som man kan se her. Den østafrikanske gravsænkning er en konstruktiv pladegrænse mellem den afrikanske plade og den arabiske plade. En gravsænkning sker, når to plader glider fra hinanden, og den mellemliggende jord sænkes. Jordandalen er primært dannet af gravsænkningen, men også fordi, at vandet har eroderet materiale gennem tiderne. Man ser også jordskælv og vulkaner i området, fordi at der er en konstruktiv pladegrænse. Jordanfloden ligger i det subtropiske klimabælte med en mindste temperatur på mellem 20 og 5 grader. Området er præget af globale vinde, som om sommeren medfører varme, tørre vinde og om vinteren kolde, fugtige vinde. Om sommeren er vestsiden under indflydelse af det subtropiske højtryk, mens vinterregnen falder som følge af polarfrontens bevægelse mod syd. Nedbøren er meget sparsom, fordi at området ligger i det subtropiske klimabælte. Så man kan se her presses luftmængderne nedad, og derved kan
vanddampen ikke komme op og kondensere og nå dupunktet, så den kan falde som nedbør. Det er et problem, som Israel har løst ved at sprøjte sølvjodskrystaller ud i atmosfæren. En forudsætning for nedbørsdannelse er, at massen indeholder små partikler og krystaller, som fugten kan kondensere omkring, altså kondensationskerner. Fordi Israel sprøjter disse sølvjodspartikler ud i atmosfæren, har fugten altså nogle partikler at kondensere omkring, så de kan blive tunge og falde som nedbør. Fordi at Antilibanon er en bjergkæde, dannes der stratiforme skyer. Stratiforme skyer sker, når der sker en tvungen opstigning af en luftmasse. Det kan fx være et bjerg, eller når to fronter mødes, og den ene går over den anden. Modsat stratiforme skyer er konvektive skyer. Når varmen eller luftmassen stiger opad og afkøles, adiabatisk kondenseres vanddampen, og de her skyer, disse skyer kaldes cumulusskyer, mens de stratiforme skyer kaldes strato- eller stratusskyer. Flodens opland er på godt 18.000 kvadratkilometer. Det er det område, hvor floden får sit vand fra. Der er meget forskellige nedbørsmængder i området. Der er regnfulde Beirut med 825 mm årligt. Det ligger på vestsiden af Antilibanon og får derfor stigningsregnen. På den anden side af Antilibanon er det tørre Damaskus med 143 mm årligt. Det ligger på østsiden, og derfor får det fønvind. Den får den tør og varm fønvind. Der er en stor variation af fordampning i området. Samtidig bruger mennesker i området store mængder vand årligt. Det største naturlige tab forekommer, fordi at der er så varmt i området, og der derfor fordamper rigtig meget vand. Og den unaturlige grund er, at der bliver brugt en masse vand til landbrug og kunstvanding. Det vand, der når frem til det døde hav, er primært vand fra den øvre del af Jordanfloden, bifloderne Yarmouk og Saks, og dannelse af flodvand, som er nedbør, lokale kilder, overfladeafstrømning og spildevand. Vandkonflikten omkring Jordanfloden handler om, at Israel og dets nabolande kæmper om retten til flodens ressourcer. Israel har besat Golanhøjderne og har derfor kontrol over Jordanflodens udspring. Problemet i området er, at der er alt for mange mennesker i forhold til det tilgængelige ferskvand. Der er allerede nu problemer med en for høj fødselsrate i Vestbredden med 5,1 barn per kvinde og i Israel med 2,8. Det optimale er 2,1, så det er altså langt over det optimale. Det forventes altså, at befolkningstætheden i både Israel og Vestbredden vil stige markant i fremtiden, og der vil altså komme en meget større vandmangel. Et problem er, at Israel sidder på magten over Jordanfloden og bruger meget mere vand end palæstinenserne. Palæstinenserne har kun 20 liter vand til rådighed per dag, hvor den internationale grænse er mindst 25-50 liter per dag. Israelerne bruger godt 300 liter vand per dag per person. De bruger det til kunstvanding og til swimmingpools. Israels transformerede økosystemer har altså brug for rigtig meget vand, fordi de dyrker planter og afgrøder, som normalt ikke vil kunne vokse i området. Palæstinenserne har kun manipulerede økosystemer, hvor de altså bruger nogle af de ting, der i forvejen kan vokse i området. Vi har før i tiden set, hvordan Israel har forvandlet Hulasøen til landbrug, og der er derfor chancer for en lignende ændring af naturens egen struktur kan ske, da en stor del af disse mellemindkomstlande kan finde på at lade konsekvenserne gå ud over naturen og miljøet til gengæld for økonomisk og samfundsmæssig vækst, hvilket er sket i lande som Afghanistan, Pakistan, Indien og Kina. Som mange andre lande vil klimaændringer også ramme områder omkring Jordanfloden i fremtiden. Man vil se temperaturstigninger på 1,6 til 8,6 grader, men med meget større forskel mellem årstiderne. Nedbøren vil falde med 4-8%, og vinterens regnsæson vil altså også blive meget forsinket og forkortet. Til gengæld vil regnen blive meget mere intens, når den endelig falder. Fordampningen vil stige med 10%,
og der vil ske meget ekstremt vejr, f.eks. lange tørkeperioder, hvilket er et problem, når der i forvejen er alt for lidt vand. I fremtiden vil der forhåbentlig komme en løsning på krigen mellem Israel og Palæstina, hvilket forhåbentlig vil blødgøre stridigheden omkring Jordansflodens ressourcer. Det er i hvert fald den eneste måde, man kan sikre vand i fremtiden.